et traditionelt duschhjørne med hærdet glas. Vældig stærkt her, lidt svagt her. Vi ser her, at hærdet glas det eksploderer vældig kraftigt i mange tusind liter. For havde glasset ikke været hærdet, havde der været en stor flakker af glas, kunne skære vældig stygt. Men det er hvordan hærdet glas reagerer. Vi går bort her. Kan vi godt tage brillerne bort. Her har vi et Innovation duschhjørne med lamineret glas. Det kan ikke eksplodere, når der sker brud på det. Der er 2 stykker glas, hvor der er lim i midt, og det gør, at det vil aldrig kunne have den her eksplosion. Glasset er ikke hærdet. Vi tager og laver en liten test på, når jeg smelter hammeren ind, kommer brud på lamineret glas, og vi ser, at det bliver stående. Vi prøver. Der ser vi, hvis der sker et brud, så bliver glas siddende, og det vil være sikkert. Man kan faktisk dusche videre.